I haven her ved Sankt Hans var der i gamle dage meget stor aktivitet. Men gennem tiden skete der det, at der fuldstændig var ro om det. For ikke så længe siden er der igen kommet liv her, og det er sket, fordi Stine og Lars Goldermann fik en idé, og det er nu ført til, at man har fået lavet disse drivhuse og caféer. Det er et projekt, der skal være til glæde dels for borgerne, men også for patienterne her på Sankt Hans. Det er det, vi skal høre om i dag. Så jeg vil gerne sige velkommen til dig, Lars, og tak fordi du ville tage tid til at snakke med os. Ja, tak. Og jeg kan jo ikke lade være med at starte med at spørge, hvordan har I fået den idé til at gå i gang med den her have? Jamen, det kommer så, at vi flytter her til området. Vi flytter til Havnevej. Stine, jeg bliver kæreste med Stine, og så flytter jeg hertil. Og så begynder vi at gå ture selvfølgelig i området her ud gennem Kællingehaven, og så kommer vi forbi det her sted og ser de her store drivhuse og ser gartneriet stå der. Og også kapellet ser alle de her fantastiske bygninger stå fuldstændig uvirksomt hen og forfaldent. Og jeg har en søster, som bor i Stockholm. Det er bare for at fortælle lidt om en inspirationskilde, som har været ret kraftig for os. Der ligger noget i Stockholm, der hedder Rosendals Trægård, som ligger midt i byen og ligner det her fuldstændig med store drivhuse og gartneri, og der er også et bageri, og det er sådan ret stort, men det minder meget om det her, og hver gang vi gik forbi, så tænkte vi, hold da op, altså man skulle lave sådan noget her, hvor der var gang i drivhusene, og folk kunne sidde på tæpper rundt omkring, og der var en café, og man kunne købe mad og drikke og så videre. Altså åbne stedet op, så det blev et dejligt sted at være for alle dem, der er her i nærheden. Ja. Kender du stedets fortid? Ja. Et stort hospital? Altså det her sted? Ja, af Sankt Hans. Ja, nu er vi så heldige, at vi har Karin Garde med i bestyrelsen. Så derfor har vi jo efterhånden lært historien om, hvad der er sket. Men den er hun jo faktisk den bedste til at forklare. Ja. Men i store træk er det jo, at det her gartneri har været centrum for, at hospitalet var selvforsynende i rigtig mange år. Ja. Det blev selvfølgelig mindre og mindre, og til sidst var det drivhusene her, hvor der var både tomater og blomster. Og det stoppede faktisk først her for 7-8 år siden. Men der kom patienterne kom ned hver fredag og hentede afskårne blomster, og der var blomster på alle afdelingerne. Ja. Men altså, I gik disse ture, og du havde bare så mange idéer til, hvordan det her det skulle ende. Vi snakkede. Hvordan fik du det realiseret? Jamen, det var jo også en længere proces, faktisk. Vi startede jo, hvad skal man sige, sporadisk med det i marts 13. Begyndte vi vi lavede et projektforslag, som var lidt mere omsiggribende end bare gartneriet her. Der havde vi også der ligger noget heroppe, der hedder Kurhuset, ja, som er et kæmpestort område, som også ligger ubenyttet hen. Ligesom mange bygninger gør på Sankt Hans Vest. Hvor vi ligesom ville lave, det var sammen med Jytte Abildstrøm og det hold, hvor de var i gang med at se på, om man kunne få bygningerne i brug til, at patienter kunne bo her, som var på vej ud af systemet, at de kunne bo sammen med almindelige mennesker og folk, der arbejdede på Sankt Hans. Et stort projekt. Men vi fandt så ud af, at det var bedre at beskrive et mindre projekt, som havde en overskuelig ramme, ja, for ligesom at få sparket døren ind. Men en af de ting, der også har været rigtig skægt at tænke på bagefter, det er jo, at vi starter op, og hvem skal vi ringe til, og hvem ejer det? Er det kommunen, er det Sankt Hans, er det Region Hovedstaden? Og mange, jeg så ringer op til, siger, det første, de siger, det er, ej, det lyder som en rigtig spændende idé, men hvorfor ringer du til mig? Så det tog lang tid at finde ud af, hvem er det, der kan sige, at vi må det her? Og det viste sig så, at stedet selv her så tog teten og så bare sagde, vi gør det bare. Og så lavede vi projektet Sankt Hans Have sommer 2014. Og det hjalp ligesom, at vi beskrev det på en anden måde og en mere afgrænset façon. Så havde vi havde først et møde med Vibeke Storm Rasmussen, tror jeg hun hed, i Region Hovedstaden, den tidligere regionsdirektør. Ikke for at sige noget dårligt om det,
men de var ikke spor interesserede. Nej. De var mildt talt uinteresserede i at snakke om det her. Nej. På trods af, at det var deres. Det er jo dem, der ejer det. Ja. Men så gik der noget tid, og så fik vi mere gehør hos Bo Andersen og ledelsen på Sankt Hans, den daglige ledelse af selve området her. Ja. Og så i december 2013, så havde vi et breakthrough, eller hvad hedder det, et møde, hvor vi ligesom kom igennem med det. Og Bo Andersen sagde, jamen lad os bare prøve. Vi prøver bare. Ja. Og så blev det ligesom sådan, så startede langsomt startede det op, ja. Og vi fik lavet en forening, og ja. Vi var inde hos Knud Folchak, som der var med til at lave vedtægterne, og fik en god bestyrelse, og så åbnede vi op, og folk begyndte at strømme til som medlemmer, og så gik det ellers derudaf. Hvordan har I fået det finansieret? Jamen det er jo dem, der hedder Oak Foundation, som har givet det største beløb. Og så har vi jo medlemmer har jo betalt. Vi har jo 170 medlemmer nu. Nu har jeg lige lavet medlemstal i dag. Vi har 170 medlemmer, hvor de så har betalt 200 eller 300 kroner for at være medlem. Ikke? Og det giver jo også lidt. Og så er der nogle lokale, der har støttet Farvehuset. Har givet. De holder en fest nu, hvor hele overskuddet går til drivhuset derovre. Og de har givet maling til alle møblerne og været enormt søde. Og så er der sådan et beboerforening som Bjerget, der også har givet et fælles beløb, fordi de synes, ideen var god. Så stort og småt har bidraget til det. Hvornår startede I så selve arbejdet? Nu sagde du det i 2014. Hvornår startede I med at begynde at rydde op? Ja, vi holdt den første. Vi lavede sådan en medlemsarbejdsdag. Ja, det var i måske i april, slutningen af april eller sådan et eller andet, tror jeg. Vi startede med det. Så havde vi en dag, hvor vi havde fået lov til at få nøglerne, og vi gik i gang med at flytte alting ud. Der var jo møg og skidt overalt, og specielt kapellet var jo bare blevet brugt som sådan et opbevaringssted. Der havde ikke været nogen aktiviteter i 23 år dernede. Nej. Så der var nok at tage fat i, og folk, der kom jo 30 mennesker, frivillige, og hæv og slæd i alting en hel dag der. Og da de var færdige, så sagde de, nå, hvornår er der så arbejdsdag næste gang? Og det var jo sjovt, fordi det havde vi jo slet ikke. Vi havde ikke regnet med, at de ville spørge sådan. Der var bare gode folk. Så der var gode folk der, ja. Og så sagde vi jo, det havde vi ikke regnet med at lave, men selvfølgelig gør vi da det, og så lavede vi en til dag. Men det må da have taget nogen tid at lave alt det her. Ja, det gjorde det også. Altså, men det var jo et kæmpe ryk. Altså sådan 25 mennesker i 6 timer, og hvis man har organiseret det nogenlunde ordentligt, det er jo altså virkelig noget, der kan flytte noget. Ikke? Ja. Men så efterfølgende, så fik jeg jo lov til at... et af vores mål var jo at have patienter og hospitalet involveret så meget som muligt. Ja. Og det starter fint med, at jeg begynder at lave køkkenet i stand. Og så kommer der en patient forbi, og han forklarer, at han kan da godt komme her nogle timer og sådan noget. Jamen altså, kan du starte nu? Jamen han skulle lige ringe til sin psykiater. Der er jo forskellige slags patienter her. Der er misbrugspatienter og retspsykiatriske patienter. Det er dem, der er flest af. Men det måtte han så godt. Og så kom han, og så lagde vi hele gulvet ind i køkkenet. Og det var en stor hjælp. Altså, jeg ville ikke kunne gjort det på en dag, hvis han ikke havde været der. Ja, for det vil jeg også spørge om. Hvordan har I fået etableret det der cafékøkken? For det er flot. Ja, tak skal du have. Jamen, det blev så et fast engagement med ham, den ene patient, som så er alle hverdage, og nu også begyndt at være med og servere i weekenden. Så det er jo da, og så også frivillige, som så er kommet igen. Altså ikke kun de der arbejdsdage, men der er så flere frivillige, nu kan jeg forstå, at jeg snakker med Hasse også, og andre seniorer, som synes, det er sjovt. Dygtige folk, der kan alt muligt. EVS og hvad ved jeg, alt muligt. Det har vi haft stor glæde af. Fordi nu er det jo også sådan, at den her café har åbent lørdag og søndag, og I serverer noget. Ja. Er det også noget, at de frivillige laver kage og sådan noget? Nej.
Og de lærer vi, altså Arif, som han hedder, har været med til at lave saft. Er begyndt at være med til at lave saft også. Ja. Vi laver jo, altså en af vores hvad skal man sige, hits, det er vores læskedrikke, vores hjemmelavede læskedrikke. Og barber og rips, som vi har plukket herude, solbær, som vi har plukket herude, som vi så laver til sådan nogle kolde safter, kan man sige, ligesom sodavand, fordi så blander vi dem op. Og, men de har ikke været med til at bage og sådan noget endnu. Men det vil sige, at I laver noget af de frugter, der vokser her i området? Ja, det har vi gjort. Ja. Nu med hensyn til, nu sidder vi i orangeriet, men ja, også caféen der, det er jo ja, også virkelig et stykke arbejde. Ja, det er rigtigt. Ja. Ja, altså, hvad tænker du på? Og få den etableret. Ja, jo, det er rigtigt. I virkeligheden ville vi have brugt det rum ved siden af, som er et stort værksted. Men der stod en masse både, som vi ikke kunne få væk. Og vi skulle åbne den 3. maj, det havde vi bestemt, så derfor måtte vi... Nå, så gør vi det her i stedet for. Det så viser at være en helt rigtig løsning, fordi det rum er meget bedre. Ja. Og der er vinduer ind bagved, og der er vand og varme. Og, ja, og så har vi bare bygget det ud, der var, og ja, ligesom gjort det mere. Jeg læste også, at der var ansat 2 patienter til at være med hernede. Ja. Hvad er ideen med det? Jamen altså, vi synes jo mere vi fandt ud af, hvad der skete her på hospitalet, så kan vi jo forstå, altså, og det er ikke fordi, jeg vil tale ondt om hospitalet, de ligger jo under for sparekrav, som alle mulige andre. Men det er jo bare sørgeligt at se på, at alle aktiviteter er fjernet fra hospitalet. Alle værksteder er nedlagt. De har intet at foretage sig. Og det vil vi jo gerne prøve at gøre deres liv en lille smule mere interessant, at der var noget, de kunne være med i, som kunne gro op og blive til noget, og så kunne de have været en del af det, og hvis deres pårørende kom på besøg, så kunne de sige, skal vi ikke gå ned i Sankt Hans have og få en kop kaffe der og sidde på græsset eller i stolen og liggestolen. Og så det har været en vigtig del, ligesom at de var med til at bygge det op. Jo, men det er jo også en vigtig del af deres, hvad skal vi sige, deres helbredelse eller deres sygdomsforløb. Jamen det er fuldstændig uomtvisteligt, at det skal være... Ja, det er helt uomtvisteligt, at en del af det, man nu på et fint ord kalder recovery, som man ellers bare vil kalde at komme sig, som Karin Garde siger, der er sådan noget, at man har en tilknytning til noget, og der er behov for en. Det er jo det altafgørende. Hvad betyder det for dig, at det endelig lykkes for dig, at dit ønske om det her projekt kunne komme op og stå? Jamen, det er jo... Det har været enormt stor glæde, altså, fordi at... Man starter med noget, som er en fantasi, og min kones søn, han siger, nå, snakker I nu om det fantasiprojekt igen? Og vi har jo ligesom gået all in, som man siger, for at virkelig gøre det. Så det er jo helt fantastisk at se, at det rent faktisk er blevet til noget. Else, du har gået og overvejet, om du skulle være frivillig her i Sankt Hans have. Hvordan har du fået den idé? Jeg var hernede og en søndag eftermiddag, og så faldt jeg ud af, at eller, dels er her så dejligt, og så fandt jeg ud af, at de har brug for noget hjælp og til at passe have og alt det der. Og jeg har ingen have, og jeg tænkte, det kunne være hyggeligt at lave sammen med nogle andre. Og så var jeg hernede sidste onsdag, fordi det er hver onsdag eftermiddag, så længe sæsonen nu holder. Og så var jeg hernede og var med til at omplante nogle planter, og det er så det, jeg også skal i dag. Ja. Så er man her et par timer. Ja. Og det er jo helt uforpligtende, hvad man laver her. Så. Ja. Er det især haven, du vil være, altså blomsterne, du vil? Ja, det var noget med det praktiske, fordi jeg laver i forvejen så meget med computer og sådan noget. Så, ja, så jeg havde brug for noget, hvor jeg kunne lave hvordan noget. Hvordan kom du på den idé? Hvor har du fået ideen fra? At, Jamen, jeg havde jo hørt og læst i avisen om, at det fandtes. Og så var jeg hernede et par søndage og synes det er et vidunderligt sted. Ja. Ja. Og det, du så skal nu, eller det er så det, du gør her, det er planter. Hvad er det? Ja, altså, de er jo... Nogle af dem her, de kommer åbenbart med sådan nogle potter der.
Og så på et tidspunkt, så skal de ned i rigtige boller. Ja. Med jord. Ja. Nu, du siger, de kommer. Hvor kommer de fra, tror du? Altså, jeg har hørt, at de kommer fra et økologisk gartneri. Men så er de nogle af dem er kommet i små, og så er de efterhånden vokset så store. Ja. Hvad betyder det for dig, og tror du, at begynde at arbejde med have igen? Altså, det... Jeg synes bare, at det vil være dejligt. Giv sådan ro i sindet, eller sådan noget. Ja. Og så alle træerne her omkring. Og jeg har kommet så meget tidligere, gået ture her og boet i nærheden. Og så på den måde, det der med, at jeg blev også sådan ked af at høre, at det bare fik lov at stå. Og så tænkte jeg, ja, kan man være med og lave lidt her, sådan, så det bliver holdt i gang. Har du kendt Sankt Hans, som det fungerede i gamle dage? Ja, jeg er født og opvokset i Roskilde, inden midt i byen. Ja. Så jeg kender jo Sankt Hans. Ja. Det gør jeg. Så der er virkelig sket en ændring. Ja. Hasse, du har valgt at være frivillig her i Sankt Hans have. Hvordan er du kommet med på det hold? Jamen, det blev jeg ved, at jeg var vinterbader. Og så sad jeg jo sammen med Lars, og vi mødtes dernede klokken 7 hver morgen. Og så har han jo sådan gjort mig interesseret i projektet heroppe, som han var i gang med. Det var jo ikke rigtig startet, så... Og han havde jo en masse gode idéer, som ligesom skulle sættes i gang. Og i den forbindelse, så kunne jeg jo godt mærke, at han havde brug for nogle frivillige til det projekt der. Og det lød spændende, så derfor sagde jeg ja. Og jeg vil sige, at de forventninger er blevet indfriet. Heroppe. Det er et spændende projekt, og det er sjovt at være her. Så hvad kan man sige mere om det? Det var starten i hvert fald. Men har du så også været med, for jeg har set nogle billeder, hvor de ligesom ligger og laver nogle planer. Har du været med i den detaljplanlægning helt fra starten? Nej, det er sådan mere hvad skal man sige, den håndværksmæssige del. Ikke fordi jeg er håndværker, men for eksempel det hus, eller det drivhus, vi sidder i nu, har vi faktisk bygget fra bunden af. Ja. I kan jo se, at gulve og facader er lavet herinde, og vi har plantet herinde, og vi har lavet det som en form for udestue. Når vejret er dårligt, så kan folk jo gå ind og hygge sig og sidde med sin kop kaffe og sin gulerodskage og slappe af og flade ud. Ja. Jamen, jeg har læst, at da I startede, der var det simpelthen bare groet til det hele. Er det korrekt? Det er korrekt. Det var, der var virkelig... brug for knofedt og ledige hænder, og det synes jeg, der har været rigtig god tilgang af. Ja. Jo, nu siger du, at I har lavet det hele, det vil sige, I har jo også lagt fine trægulve og fliser. Ja. Hvordan har I fået sponsoreret alt det her, end jeg har sagt? Jamen, det er lige det her drivhus her, det er, har sådan set været egen betaling. Altså, man kan jo blive medlem, og der er jo små 200 medlemmer i dag, og de betaler jo 100 eller 200 kroner. Så på den måde er der jo en egen kapital at tage af. Og udover det, så søger vi jo nogle fonde, og de har sponsoreret en del af det, som hvis I har været over at se caféen derovre, så er der jo virkelig investeret i, hvad skal man sige, i industrikøkken derovre. Ja, fordi nu siger du netop caféen, for det vil jeg også spørge. Hvordan fungerer den café? Jamen, den fungerer jo på den måde, at man går over og bestiller ting og sager derovre. Man kan sidde derovre, men folk trækker jo ud i området, nyder den oase, der er herude, græsarealerne. Og, så det er sådan set det liv, der skal være omkring de her drivhuse. Ikke? Med hensyn til caféen, hvornår den er åben? Den er åben lørdag og søndag fra kl. 13 til 17. Ja. Og der er så fast nogle frivillige? Der er fast personale på, og folk kan komme ind og få de her ting, man nu har lyst til. Man kan også få saft, og der er også noget tapas og noget smørbrød, eller ikke smørbrød, hvad hedder det, nogle boller. Og så kan man jo gå over og købe nogle planter derovre. Der er jo også folk på over i gartneriet. Og hvis I har taget nogle billeder over fra, så kan I jo se, at der er jo pænt med planter derovre, man kan købe. Ja. Nu de planter, I har her, hvem passer dem? Jamen det gør
patient eller klienterne, som kommer og hjælper Lars hernede, og de møder jo op typisk mandag, onsdag, torsdag, som jeg har forstået det. Ja, ja, så sagde du, i det andet drivhus, der har I lavet sådan et orangeri. Kan du ikke lige fortælle lidt om det, for det er jo meget flot. Jamen, det lå fuldkommen øde hen, så der brugte vi virkelig mange dage på at rydde grunden derinde, og der er lagt noget flisebelægning. Der var en del i forvejen, men den har vi så reetableret. Vi har fået sat noget vindue op, som du kan se dernede, og der er sponseret nogle møbler dernede. Så jeg synes, det bliver en rigtig godt, hyggelig sted dernede. Så men det er jo også, det er jo også noget, der skal passes, de der vinduer. Ja, ja, men det er jo klart, det indgår jo så i de arbejdsplaner, der er hernede. Men det er jo rigtig flot, at patienter og klienter banker det så flot op hernede. Altså, der er jo typisk 3-4-5 patienter, klienter hernede og hjælp. Ja. Og så er vi frivillige selvfølgelig også, ulønnet, som kommer og som kan lide at være herude, og som jeg sagde i starten, altså jeg synes, det er et spændende projekt, og støtter Lars og hans kone Stine, som er idéhaver og tovholder på projektet. Ikke? Du nævnte også for mig, at I holdt sådan nogle arrangementer, hvor I spiste. Hvordan forløber det så? Jamen, det var blandt andet her Sankt Hans aften, hvor vi havde et meget fint spisearrangement, hvor vi havde inviteret en, ja, der var en 50 mennesker, hvor vi sad herinde, og så havde vi sådan en kendis kok til at komme, og han grillede her udendørs med meget lækker kød. Og så serverede vi så for de her 50 mennesker herinde i huset, og så kunne de så efterfølgende gå ned og ved havnen og nyde bålen dernede i Kællingehaven blandt andet. Men det var altså særlig indbudte? Nej, altså, de der medlemmer, vi har jo en medlemsskare, så der bliver jo så sendt det, så det var jo taget derfra. Ja. Er der nogle andre tilbud, I ligesom giver arrangementer, foredrag og sådan noget? Ja, altså der er jo ham der Nørre Tranders derude, og så er der jo Monika Sætterlund, kopi kan man sige, som kommer. Hugo Rasmussen, de kommer her den 31. Altså der er jo koncerter næsten hver weekend, hvor vi kører ned i kapellet dernede. Har I været nede og se kapellet dernede? Men det skal også sættes i stand, er det ikke korrekt? Hvorfor noget? Er det sat i stand? Ah, sådan delvis vil jeg sige. Det trænger til, også til en kærlig hånd. Ja. Men det kan bruges. Det er en dejlig lyd dernede. Ja. Det er rigtig godt lokale. Ja. Hvad betyder det for dig, at du tog det skridt og var med i det her projekt? Jamen igen, jeg synes det er sjovt og inspirerende og sjovt. Jeg synes det er sjovt at komme ned. Man kommer sådan lidt beriget hjem hernede fra. Og det er også sjovt for mig, jeg har ikke haft kontakt med, hvad skal man sige, psykisk syge før. Og det har da sådan givet mig sådan lidt mere afslappet holdning til, jeg bor tæt på Sankt Hans, og løber jo hernede og kommer hernede og nyder området. Men jeg har jo ikke haft kontakt med, hvad skal man sige, de mennesker, der er indlagt hernede. Men det har været godt for mig, positivt. Susanne, ja. Du er frivillig her i Sankt Hans Have. Hvordan er du kommet i gang med det? Jeg var til samtale med min læge op på afsnittet, lige efter jeg var ankommet. Og han sagde, at det ville være en, i og med at han kendte min baggrund, sagde han, at det ville være en god idé at gå herned og spørge, om der var brug for flere frivillige hænder. Hvilket jeg gjorde. Og så satte Lars mig til at vande tomater og planter med det samme, jeg kom. Ja. Hvor længe er det siden? Ja, det var omkring den 5, 6, 27. juni. Ja. Nu sidder vi så her i orangeriet. Hvad laver du ellers? Nu siger du blev sat til at vande tomater. Ja, vi luger ukrudt mellem alt det eksisterende og potter om og taler og synger lidt for planter og blomster og bier. Og i det hele taget er det god terapi, ud over den terapi, man får på afsnittene. Ja. Jeg er jo meget glad for at være her. De kan næsten ikke slippe af med mig. Du føler, at det er godt for dit helbred? Ja, det er det. Det har givet en helt anden form for ro i sjælen at kunne bruge sin fritid til noget.
udover som sagt terapien. Ja. Der går dagen ellers med, hvis ikke du er her? De går med nogle grupper på afdelingen og går ture og nyde Sankt Hans område i fuld udstrækning. Ja. Er du også med i caféen? Ja, en lille smule, når der er run på, som de siger på moderne dansk. Ja. Så hjælper vi til med at servere lidt og vaske op og, og hvad det nu ellers er af opgaver. Ja. Nu de planter, der er her, har du været med at have indflydelse på deres tilvækst? Nej, det var jo faktisk alt sammen ordnet, da jeg kom til. Og fine træerne og vindruerne er jo tilbage fra, at det var sådan hans patienter, der var hernede og ordnede det. Frugttræer ved jeg ikke så meget om, men jeg formoder, at de er blevet hentet nogle steder, dem der ikke stod her i forvejen. Ja. Hvor tit går du herned? Onsdag, torsdag, fredag, lørdag, søndag, hvis jeg kan komme til det. Ja. Mandag og tirsdag holder vi fri. Ja. Du er rigtig glad for det? Jeg er meget glad for det. Ja. Jeg kommer fra en baggrund i økologisk landbrug, derude fra, hvor min hjemby ligger. Ja. Og det var vel også det, der fik lægen til at sige, at han synes, jeg skulle gå herned og spørge, om de havde brug for flere frivillige hænder. Lars, hvad er det, du har der? Jamen, det er noget ukrudt til hønsene hernede bagved. Ja. Hvor mange høns har I? Det har jeg ikke lige styr på. Der var en høne, og så var der en 7-8-9 kyllinger. Ja. Sådan en halvstor. Ja. Lad os gå derned på dem. Ja, lad os gøre det. Jeg er patient, og jeg er lige startet i dag. Ja. Og så for ikke, at dagen skal blive for lang, når man ikke har noget ellers tage sig til. Ja. Så har jeg bedt om at komme herned, sådan, ja, jeg har været her før. Så. Ja. Der har vi så hønsene. Ja. Hvad er det for nogle høns, I har her så? Og det, jeg tror, det er den store del af almindelig landhøn. Og kyllingerne, det er vist også sådan. Det kan være, det er nogle æg, de har købt og lagt ind under. Hvor tit skal de så fodres? Hver dag. Får de kun sådan noget græs? Nej, nej. Der er også i den der beholder der, der er noget foder til dem. Nu er du patient, og har du så andre aktiviteter her? Nej, fordi desværre det meste er det jo blevet lukket jo. Ja. Jeg var altså også i erhvervsterapien, fordi jeg er uddannet maskinarbejder. Det var sådan noget, der passer ind under det felt, ikke? Ja. Så. Men har du planer om at ønske at komme tilbage til drivhuset? Ja, ja. For søren det er. Det er dejligt at få tiden til at gå. Ja. Og jeg får skyld for at have grønne fingre, så det er jo alt sammen godt. Ja. Ja, du. Ja. Sikker, du er ergoterapeut her på Sankt Hans, og du er kommet herned i den nye have, og du har en patient med. Ja. Hvad er kriteriet for, at patienterne kommer herned? Jamen, det er jo meget med interesse og lyst til at være her, og måske erfaring med det i forvejen. Ja. Kan alle patienterne få mulighed for det? Så længe de har lyst, så kan man godt. Ja. Har man brugt haven som terapi altid? Det har jo været åbent for 6-7 år siden, inden det blev lukket. Og der blev det brugt, hvad jeg har hørt, hvor alle patienter, eller de mange, kunne komme ned og arbejde. Og så gav man tomater og krydderurter til afdelingerne. Ja. Hvad betyder det for patienterne, at de har mulighed for at komme i sådan en slags terapi? Jeg tror, det betyder rigtig meget. Jeg tror, det betyder, at øget selvværd, fordi de kan få lov til at gå for sig selv og lave noget, som de godt kan lide. Og det øger jo selvværdet. Ja. Og giver større livskvalitet. Og også, tror jeg, det har indflydelse på hele deres behandling samlet, at de har et frirum her og kan gå herned. Kan de godt gå herned alene? Det kommer an på, om de har udgang alene. Nogle patienter har udgang alene, andre har ikke. Hvis de har det for dårligt, så skal de have personale med.